ikke? Fordi det er fandme hårdt og nu. Er vi i bedre form end dem? Ja. For det her, så kan vi æde de sidste 10 minutter. Men det er vigtigt, at vi holder. Hvad bliver det? Hvorfor bliver det? Det er fordi, han har dårlig, så det er nogle bære. Så det er